I denne cirkel kan man tegne polygoner, altså figurer med mange kanter. Hvis vi forbinder tre af de røde prikker med lige streger, har vi tegnet en trekant. Man kan tegne mange forskellige trekanter. Brug en lineal, når du tegner. Hvor mange røde prikker skal man mund forbinde, hvis man vil tegne en firkant? Her er et prikket papir, Prikkerne står på en helt speciel måde. Hvis du vælger en prik, så har den seks naboprikker. Alle naboprikkerne ligger lige tæt på prikken. Derfor hedder papiret et isometrisk papir. Isometrisk betyder med samme afstand på græsk. Når man forbinder punkterne på et isometrisk papir, får man figurer, som ser rummelige ud. Nu prøver vi at tegne den viste figur Start ved den orange prik. Du skal bruge prikkerne, når du tegner figuren.